Mit navn er Nini Lodal Gessing. Jeg er Radikale Venstres spidskandidat til kommunalvalget i Vesthimmerlands Kommune. Her kæmper vi for, at Vesthimmerland må være en rigtig, rigtig god kommune at bo i. Et rigtig godt sted at vokse op for barnet, et godt sted for den voksne at være og et trygt sted for den ældre at leve. Vi har 3 mærkesager. Den ene er, at vi sætter mangfoldighed, nærdemokrati, kultur og frivillighed i højsædet. Den anden er, at vi ønsker en grønnere kommune, mere økologi, flere cykelstier, bedre affaldssortering, og vi ønsker, at kommunen hele tiden går forrest i forhold til bæredygtige løsninger. Den tredje ting, som vi har meget fokus på, er børn og unge, gode institutioner, gode skoler. Vi taler så meget om inklusion. Det er vigtigt, at det ikke er økonomien, der er afgørende i forhold til inklusion. Det er vigtigt, at barnets tarv altid er det afgørende. Se efter denne folder og læs mere om vores politik, hvor ligeværd, tolerance og fællesskab er bærende værdier. Stem på liste B for et stærkt hold i Vesthimmerlands Kommune. Tak.